Jyslave. McDonald's. En gang det. Hallo? Sådan en McFeast. Hvad hedder de? McWhopper menu. En Whopper-menu? McFeast menu, tror jeg. Nej, det hedder Whopper cheese menu, ja. En McFeast menu, hvad kalder du den? Ja, en Whopper cheese meal. Er det uden ost? Og det med ost. Uden ost, så hedder den Whopper menu. Nej, jeg vil godt have ost i, faktisk. Jeg er rimelig nervøs. Jeg har snakket med andre mennesker. Skal der bacon i? Det er nej tak. Okay. Der er ost skal der i. Så skal jeg have nogle af de der coin-offers. Eller jeres udgave af coin-offers. Det hedder en nice choice. Ja, det er jo lige nøjagtigt. Er det til en god pris så? Det er fordi, jeg har ikke så forfærdeligt mange penge på mig i aften. Jeg har en cheeseburger til 10, en dobbelt cheeseburger til 15 kroner, crispy chicken til 20 og king size barbecue Ved du hvad? Nu fik jeg ost i den første burger, så hvis jeg får en cheeseburger uden ost. Det er en hamburger. Ja, Samme pris. jeg vil gerne have den i samme papir som min cheeseburger. Det er fordi, så kan jeg sige til mine venner, at jeg har spist 2 burger med ost. Så skal jeg... Kan jeg få onion rings blandet med de der chili cheese, som jeg... Nej, det kan du ikke. Men du får en pose med 6 løgring til 10. Det vil jeg ikke have. Ja, det er desværre ikke, altså. Er du sikker på det, hvis vi laver en forhandling? Undskyld? Hvis vi laver en lille forhandling, Det kan vi desværre ikke. kan jeg tænker på lige hurtigt, hvis jeg kan spørge, om jeg kan søge arbejde herinde. Også. Du er da velkommen til at gå ind på nettet og sende en ansøgning ind på en hjemmeside, der hedder www.burgerking.dk. Det fik jeg også at vide over ved McDonald's, men det er fordi, jeg har ikke internet. Så tænker Og så jeg, kan du skrue ind i hånden, det er du også velkommen til. jeg er ordblind. Der må finde en, der kan hjælpe dig. Kan du hjælpe mig, McDonald's person? Der er det så ikke tid til. McDonald's person, så skal jeg... Nej, Burger King, for helvede. Skal I have noget at spise? Jeg vil gerne have en leverpostej. En råbrød med leverpostej. Kan jeg få en fadøl? Stor fadøl? Nej, det kan du ikke. Fiskefemmer eller marmelade? Det er ikke fiskefilet. Har I de der æbleskiver? Altså æbler i skiver? Nej, der er heller ikke. Jo, altså, det har de. Så skal jeg have 2 salater. Det kan I godt spise, så drenge. Ja. Salater. Så jeg skal lige høre, ved du, hvornår Lidl åbner i morgen? Kan jeg få dig til at gå hen til første vindue? Det kan du godt. Et par ski. Ja.